kender ham ikke, og jeg kigger ikke på Kenneth, for jeg sender dig blik. Noget lyser skarpt, og det blænder mig lidt. Men jeg har slet ikke drukket nok, og jeg har disco-trip 1 million gange. Har vi hørt de samme 2 sange? Nej, Kenneth, vi skal ikke bo sammen. Er det mærkeligt, jeg vil have dig med i U-Bahn? Pige, os 2, vi kunne tage ud og vælge en ko sammen. Dansen gik i stå, og jeg ved ikke, hvad jeg så. Men jeg så jo noget. Mine fødder blev til sten, da jeg prøvede at gå. Fangede ikke mit tog. Fangede ikke mit tog. Har kigget lidt i smug. Du har stået der alt for længe. Jeg tror snart, at jeg smutter. Men vil du med mig hjem? Hvorfor har du disco på? Vi kunne danse disco. Vi kunne danse lige nu. Vi kunne danse i det blå lys. Jeg vil hellere stå og danse end at stå og fryse. Hvor skal du hen, Rik? Hvem fucker hen?